Sådan. Det har jeg altid ønsket at prøve. Nå, jamen, velkommen til Films TV. I denne uge er der omsider biografpremiere på sci-fi-kyseren Prometheus, Ridley Scotts længe ventede tilbagevenden til science fiction-genren. I dagens udsendelse tager vi et grundigt kig på Scotts gloværdige karriere, og så har vi også været til filmens gallepremiere i København. Men vi lægger allerførst ud med at anmelde Prometheus samt ugens andre nye premierefilm. Dear Dr. Jones, I act on behalf of a client who has indicated a desire to introduce the sport of salmon fishing into the Yemen. As a fisheries specialist, this is plainly ridiculous. And there's just no way that salmon can survive in those sort of environments. I thank you for your time, Mrs. Chetwood Talbot. I'll see myself out. Goodbye. Den svenske instruktør Lasse Hallström har endnu engang haft sine fedtede fingre nede i romankagedåsen. Denne gang har han kastet sig over filmatiseringen af forfatteren Paul Tordays laksefiskeri i Yemen. Men nogle gange bør Hallström altså beholde sine jævler fingre for sig selv. Tordays anmelderroste debutroman er nemlig blevet transformeret til en sødladen og ligegyldig pladerromantisk fortælling med malplacerede thriller-elementer og naturprogram i slet. Laksefiskeri i Yemen er en vældig suppedas af forskellige genrer, hvilket er filmens største brist. Det ene øjeblik befinder man sig i komisk territorium, det næste øjeblik lander vi i en veritabel elskovsrede, før filmen pludselig transformeres til et politisk drama. Der er selvfølgelig ikke noget nyt i, at en film mixer genre på kryds og tværs, men i Laksefiskeri i Yemen er skiftene så abrupte, at det føles som om man ser flere film på én gang, hvoraf desværre ingen af dem er meget værd. Blandt filmens få plusser er skotske Ewan McGregors dejlige sarkasme og Kristen Scott Thomas tiltrængte fandenivoldskhed foran kameraet. Filmen byder også på nogle naturskønne omgivelser, men hvis det er det, man er på udkig efter, så er det altså både billigere og formentlig også mere underholdende at købe en stak postkort i stedet. 2 stjerner. Right, Mr. Rebell, Mr. Chaz, let's take it down. Roger that. Yes, Captain. All personnel, this is the captain. Brace for entry. All systems online. Atmosphere 71% nitrogen, 21% oxygen, traces of argon gas. Whoa, now that's weather. Just like home. Take us round. Gonna use that as our point of entry. Let's go through that gateway. There. Right there. God does not build in straight lines. This valley. Captain. Do you think you can put us down there? Engage landing sequence. Switch the manual. Commence landing. Yeah, baby. Yeah. Bringing it down in 5. Preparing to fire RCS. 4. 2. He does it. BES has landed. Ridley Scotts længe ventede Prometheus fungerer som en slags prequel til science fiction-milepælen Alien. Men i stedet for at fokusere på de langhovede og efterhånden voldsomt udtjente baster, har Scott fornuftigt valgt at lade historien handle om noget ganske andet. Prometheus udspiller sig i 2094 og følger en håndfuld forskere, der bevæger sig langt ud i rummets mørkeste afkroge for at følge et spor, der muligvis kan besvare intet mindre end gåden om menneskets oprindelse. Svensken Omer Apache spiller Elizabeth Shaw, som er en drevet forsker, men samtidig også en religiøs en af slagsen. Vores opmærksomhed bliver dog ikke mindst draget mod Michael Fassbender i rollen som androiden David, der er så køligt, høflig og behagelig, at effekten hurtigt bliver særdeles foruroligende. Besætningen ankommer til en ubeboet planet, og så begynder løgene ellers at udfolde sig. Men selvom der er en ret klar alien-følelse over hele herligheden, så formår Prometheus dog også samtidig at være sin helt egen skabning. Og visuelt er filmen simpelthen fuldkommen overvældende. Hver eneste lille detalje synes planlagt i det ekstreme, og computereffekterne er overbevisende og tiltaget velovervejet. Prometheus er i det hele taget ekstremt stemningsfuld, og hvis filmen havde holdt de første 2/3 høje niveau, havde den uden tvivl været en moderne science fiction klassiker. Men beklageligvis falder niveauet noget i sidste akt, hvor historien blev en temmelig rodet affære, hvor for mange handlingstråde skal overstås lige lovligt hurtigt.
Samtidig irriteres man også lidt over filmens unødvendigt store persongalleri, der reducerer en del besætningsmedlemmer til rene statister. Ikke desto mindre er Prometheus altså en fremragende film, og fremtiden er muligvis ikke, hvad den har været, men det er længe siden, den har været så god som her. 5 stjerner. Med 3 Oscar-nomineringer i lasten og milepæle som Alien og Blade Runner på CV'et, må man sige, at den 74-årige brite Ridley Scott har efterladt et uudsletteligt indtryk på filmmediet. Prometheus er hans seneste og 20. spillefilm, og selvom det kan lyde lidt, når man tager Scotts alder i betragtning, så er det alligevel et ganske imponerende tal, når man tænker på, at manden først kickstartede spillefilmskarrieren umiddelbart før sin 40-års fødselsdag. Det er dog ikke ensbetydende med, at Scott ikke har været aktiv for inden sin første spillefilm. I årevis havde han lavet hundredvis af reklamer, hvoraf mange af dem understregede Scotts fantastiske flair for overdådige billedkompositioner. Først i 1977 udgav Scott sin første spillefilm, Duellanterne eller The Duelist, som fortæller historien om 2 følelsesladede franske soldater under Napoleon-æraen, som i en årrække hyppigt går i clinch med hinanden. Ligesom alle Scotts andre film er Duellanterne hammerne flot, med tonsvis af overvældende billeder af de underskønne sydeuropæiske omgivelser, der nærmest er helt transeinducerende. Historien er også enormt underholdende, og selvom det der var Scotts debutfilm, så bærer skuespillet på ingen måde præg af at være blevet dirigeret af en uprøvet spillefilmsinstruktør. Filmen vandt fortjent Kamera d'Or-prisen under Cannes Filmfestivalen, prisen som anerkender verdens bedste spillefilmsdebuter. Christopher Bo vandt mange år senere den samme pris for sin Reconstruction. Blot 2 år senere, i 1979, instruerede Scott en film, der ikke blot står som en af englænderens mest betydningsfulde film, men også en af de mest indflydelsesrige science-fiction-film i nyere tid. Vi taler naturligvis om Alien, filmen, der gjorde Sigourney Weaver til en stjerne i rollen som den heroiske rumskibsmatros Ellen Ripley, som er oppe imod et slimet bæst af format. Ord kan knap nok beskrive, hvor intens, stemningsfuld og uhyggelig Alien stadig er den dag i dag, over 30 år efter biografpremieren i 1979. De fleste store instruktører har svært ved at diske op med blot én film af samme kaliber som Alien, men blot 3 år senere i 1982 diskede Scott op med sin formentlig bedste og i hvert fald mest skældsættende perle, Blade Runner. Filmen blev et flop i 1982, den blev lynhurtigt taget af plakaten, den blev havnet ned af kritikerne og plaget af problemer bag kameraet, som blandt andet mundede ud i en påklistret voiceover og en rosenrød slutning, som Scott hverken havde tiltænkt eller værdsatte. Men siden da har Blade Runner fortjent tilegnet sig en astronomisk fanskare og en plads i filmhistorien som en af science fiction-genrens allerstørste kronjuveler. Et visuelt overdådigt mesterværk, der på en gang fungerer som en slags futuristisk film noir og som et studium i den menneskelige sindstilstand. Filmen er til med en ud af blot 2 amerikanske film på Ole Mikkelsens top 5, og så kan man vist ikke give en film større ros. Husk at se den seneste udgave af filmen Blade Runner The Final Cut, som udkom i 2007, og som præsenterer filmen sådan, som Scott altid havde tiltænkt den. Men efter Blade Runner floppede i biffen, gik det støt ned ad bakke for den kære Scott. Hans næste film var fantasyfilmen Legend, med en pur ung Tom Cruise i hovedrollen. Legend blev også plaget af problemer både under og efter optagelserne. Filmstudiet blev ramt af en enorm ildebrand, og filmen blev maltrakteret under redigeringsprocessen, og den endte med at blive endnu et kosteligt flop. Selvom filmen siden da er udkommet i en forbedret Director's Cut-udgave, er Legend stadigvæk noget flot, men noget usammenhængende og kedeligt roderi. Dernæst fulgte film som den nedsablede thriller Hun så det ske, og Black Rain, en ganske habil spændingsfilm med Michael Douglas, som heller ikke blev noget stort hit i USA, men som til gengæld klarede sig forbavsende godt internationalt. Scotts karriere var så småt tilbage på ret køl, og i 1991 leverede Scott sit første store hit i årevis, det Oscar-belønnede drama Thelma & Louise, som også satte en tyk streg under Scotts forkærlighed for stærke kvindelige helte i en tid domineret af testosteronfyldte muskelmænd. Det er historien om 2 viljestærke veninder, som drager ud på et livsbekræftende roadtrip. Thelma & Louise gav Scott sin første Oscar-nominering for bedste instruktion, den forvandlede Brad Pitt til en vaskeægte verdensstjerne, og så var det simpelthen også bare en glimrende film. Og en film, der understregede, at Scott ikke blot var en gudsbenået billedmager, men også en ferm historiefortæller. Men Scotts optur skulle være kort. Året efter leverede han 1492 Erobring af Paradis, en rodet og forklemmelig genfortælling af Christopher Columbus' opdagelsesrejse til Amerika. Filmen hæmmes især af et kluntet manuskript og en fejlkastet Gérard Depardieu i hovedrollen. Og den kostelige produktion indtjente kun en brøkdel af sit budget. Scott var for alvor ude i kulden i Hollywood, og hans næste film var den relativt ukendte White Squall, som faktisk er en forbavsende rørende lille film med en fænomenal Jeff Bridges i hovedrollen som en kaptajn, der drager ud på havet med en gruppe unge matroser. Scott-fans, der endnu ikke har givet sig i kast med filmen, der på dansk fik titlen Skibbrud, bør afgjort få den opstødet.
G.I. Jane udkom året efter i 1997, og set i bagspejlet er det faktisk en ganske habil underholdningsfilm, som især funkler, når Viggo Mortensen og en uhyre veloplagt Demi Moore duellerer både verbalt og fysisk. Men igen, filmen tjente ikke særlig godt, og den blev havlet ned af de fleste kritikere. Dernæst gik der 3 år, før Scott hoppede bag kameraet igen, men takket være hans knap så succesrige bedrifter i de seneste år, var der næppe mange, der på forhånd havde tårnhøje forventninger til Gladiator, Scotts første film i dette årtusind. Men Gladiator blev Scotts klart største finansielle hit, den nappede 5 Oscars, inklusive statuetten for bedste film, og den sendte hovedrollenhaver Russell Crowe på direkte kurs mod Hollywoods stratosfære. Og med god grund. Gladiator er et storladen drama, der fungerer på nærmest alle fronter. Med højdragende dialog, der aldrig klinger falsk, actionsekvenser af allerhøjeste karat og intens samspil mellem karakterer, man enten elsker eller elsker at hade. Og pludselig var Scott tilbage i kridthuset. I 2001 blev han hyret til at instruere en af nyere tids mest ventede fortsættelser, Hannibal med Anthony Hopkins, toeren til Ondskabens Øjne fra 1991. Filmen var på ingen måde på niveau med sin klassiske forgænger, men det skyldes snarere manuskriptet end Scotts instruktion. Det er endda en af hans allerflotteste film, og det siger ikke så lidt, og billederne er fornemt understøttet af et af tyske Hans Zimmers allerbedste scores. Senere samme år udkom Black Hawk Down, en uhyre ambitiøs krigsfilm, som ligesom Hannibal kun synes at blive bedre ved gensyn. Filmen fortæller den autentiske historie om en af de største aktioner i nyere amerikansk militærhistorie, og selvom dygtige skuespillere som Eric Bana, Ewan McGregor, Sam Shepard og endda vores egen Nikolaj Coster-Waldau ikke får frygtelig meget at gøre godt med foran kameraet, så det er altså en neglebidende og nerveflænsende krigsfilm, der endda efterlader en smule stof til eftertanke. I 2003 forsøgte Scott sig for første gang med en komedie, Matchstickmen, med blandt andet Nicolas Cage på rollelisten. Men det var et noget halvhjertet forsøg. På trods af fin skuespil og god kemi mellem Cage og kollegaen Alison Lohman, er filmen bare ikke særlig sjov, særlig overraskende eller særlig interessant. I 2005 lancerede Scott endnu et historisk drama af astronomiske dimensioner, Kingdom of Heaven, men den uhyre ujævne film blev fuldt forståeligt endnu et flop. Man savnede i den grad kød på historien og karaktererne, men få år senere udkom en Director's Cut-udgave, som var 45 minutter længere, men pudsigt nok føltes 45 minutter kortere, fordi alle de genindsatte scener gav filmen et langt bedre flow og gjorde historien stærkere og karaktererne mere vedkommende. Ja, forskellen på de to udgaver af filmen er som nat og dag, og i sin anden udgave af Kingdom of Heaven afgjort en af Scotts allerstørste bedrifter. I 2006 gav Scott sig igen i kast med komediegenren, men igen blev resultatet noget lunkent. A Good Year var en sukkersød og forudsigelig affære, hvor E. Russell Crowe baksede med en horribel engelsk accent og forsøgte at komme af med et hus i Provence, som ganske vist var enormt nydeligt at se på. American Gangster fra 2007 genforenede superstjernerne Russell Crowe og Denzel Washington foran kameraet for første gang siden den bøde Virtuosity fra 1995. Men på trods af godt skuespil og en glimtvis medrivende historie, så var filmen alt for lang, og Crowes politiofficer må være en af de mest anonyme betjente i nyere filmhistorie. En velpoleret, men lige lovlig overfladisk affære, som dog blev ganske godt modtaget af kritikerne og et finansielt hit. Den undervurderede og oversete thriller Body of Lies udkom året efter i 2008, og selvom Crowe er der bøvlet med en fjollet accent, denne gang en texansk en af slagsen, så var det en uhyre veldrejet spændingsfilm med en veloplagt Leonardo DiCaprio og en fuldkommen fænomenal Mark Strong på rollelisten. 2 år senere gav Scott sig atter i kast med et historisk drama med kulørte kostymer, svær, spyd og massevis af galopperende heste. Denne gang en moderne nyfortolkning af Robin Hood-myten med Russell Crowe i hovedrollen. Det var dog endnu en hamrende anonym affære, hvor i Robin Hood aldrig trådte i karakter, mens filmen slendrede i sneglefart mod et ganske imponerende klimaks, som simpelthen kom alt for sent. Suk. Men med sin tilbagevendelse til science-fiction-genren, der i sin tid gjorde Scott verdensberømt, ser det ud til, at vi kan se frem til endnu en optur i Scotts karriere. Prometheus har jo biografpremiere i denne uge, og så har Scott til med en Blade Runner 2 i støbeskeen. Hvis den blot bliver halvt så god som sin forgænger, så har vi en vaskeægte ny klassiker i vente. Ja, på trods af et par misser og her og der, så må man altså sige, at Ridley Scott alt i alt har haft en fantastisk filmkarriere. Og nu er det helt store spørgsmål jo, hvordan Prometheus kommer til at stå på hans CV i sidste ende. Som en af de helt store klassikere, som en af metervarerne, eller som en af fiaskoerne. Det får vi at se. Men nu er vi altså stået smut forbi filmens gallepremiere i Imperialbiografen i København, har en masse forskellige filmfans og også kendisser, der dukket op, og vi har talt med nogle af dem for at høre, hvad deres forventninger er til filmen. Jeg virkelig glæder mig meget til at se den her film, fordi jeg tror, at Aliens 1 var en af de første sådan sci-fi horrorfilm, jeg så, kan jeg huske. Og der var jeg måske de der 12 år gammel på det tidspunkt, og var altså
meget, meget fascineret af det, samtidig med, at jeg er meget, meget skræmt af det. Så jeg har et rigtig stort forhold til de her Aliens-film, så jeg har faktisk set meget frem til den nye, der kommer her fra Ridley Scott. Jeg er stor fan, ja. Det eneste, jeg kan ikke vælge, om det er nummer 1 eller nummer 2. Men stor fan, ja. Og alt i alt er jeg stor fan af science fiction. Det er min favoritgenre. Jeg er lidt bekymret den 3D, men okay. Altså, jeg har ikke set Alien, men jeg har set Blade Runner. Det er en klassiker, som jeg giver topkarakter. Så jeg har hørt rygter om, du ikke tager ind og ser Prometheus alligevel, men tager hjem og ser Alien og Aliens lige nu på Blu-ray. Selvfølgelig. Der går under en time fra, man er død, til en flue har lagt æg i ens krop. Og det sker for alle mennesker, uanset hvor man er. Og det er jo en rædselsfuld tanke, det der, at der så ligger midler i ens krop allerede under en time, inden man, altså efter man er død. Ikke? Det er jo lidt den samme ting, der er i Alien. Altså det der, at det går ind i kroppen, og det er jo en rædselsfuld tanke. Ja. Jeg læste et interview med ham, den er handicappede Stephen Hawking. Interview med ham om, hvor han på det kraftigste advarede mennesket mod aktivt at søge kontakt med fremmede livsformer i det yderrum, fordi han siger, at hvis der er noget derude, så er det så uhyggeligt og farligt, at vi slet ikke gør os begreb om det. Og det tror jeg rigtigt. Jeg har ikke så mange forventninger faktisk, for den kan ikke rigtig overgå det, der kommer før. Men hvis den er meget dårligere, så går jeg midt i filmen og er rasende og dræber nogen, tror jeg. Jeg dræber nogen. Du ved, jeg har set, siden 79 har jeg ventet på, at der skulle komme noget, der var bedre end toeren fra 86. Er det 86? Det ved det ikke. Men de bliver bare dårligere og dårligere og dårligere. Så hvis den her den forestiller mig at blive dårligere, så bliver jeg indebrændt. Hvad er det med de her film, der gør dem så gode? Har du set dem? Ja, selvfølgelig. De er fyldt med aliens, som man skyder. Ja, vi håber på alle københavners vegne, at Brian Mørk ikke forlod salen i skuffet tilstand. Det var alt for denne gang på Films TV, og vi smutter faktisk nu på sommerferie. Vi satser på at være tilbage igen i starten af august, men frygt ej, vi disker op med et par serieudsendelser i de kommende par måneder, så I kommer ikke til at undvære os fuldstændigt. Vi ønsker jer alle en fabelagtig sommer, og vi krydser fingre for, at blockbuster-sæsonen leverer varen. På gensyn. Husk, at du kan finde alle vores tidligere Films TV-udsendelser på Films under Films TV-fanebladet, og også på videovideo.dk, i iTunes og via vores gratis videovideo-app.